Jeg tænkte, at vi kunne lave en lille get ready with me og bare hyggesnak lidt. I dag der skal jeg lidt forskellige ting. Jeg skal blandt andet ind til Milan Brides og kigge på nogle kjoler i dag, fordi at jeg skal til Miss Universe Danmark-finalen. Jeg glæder mig så meget til. Så skal jeg have hentet nogle diamantøreringe, som jeg har fået i forbindelse med et fotoshoot. Og så skal jeg også til et Kerastase pop-up event. Og så er min kæreste og jeg lige booket 2 ugers ferie til Italien. Og vi skal faktisk allerede afsted i næste uge. Jeg glæder mig så meget til at komme afsted. Jeg elsker alt italiensk mad, gelato, vi skal være ved poolen, og vi skal bare hygge. Ja, det bliver så dejligt. Og jeg ved ikke, om vi ender med at skulle se noget. Jeg har jo faktisk familie i Italien. Min farfar, han er fra Italien, og derfor så har vi selvfølgelig lidt familie dernede. Vi startede faktisk med både at booke fly og hotel til et sted omkring Napoli, men jeg søgte området på TikTok, som man jo gør, og det første, der kommer frem, det er serial killer, og området, det så bare lidt farligt ud, og lignede slet ikke den vibe, som jeg gik efter. Så vi afbestilte det igen, og nu har vi booket i Sorrento, som er tæt på Amalfi-kysten, som jeg gerne har vil til virkelig længe. Så det bliver så exciting, jeg glæder mig så meget. Og I er mange, der spørger ind til den giveaway, jeg snakkede om i en af mine Sephora-videoer. Og jeg tænker helt klart, at jeg gerne vil lave en. Men jeg vil også gerne gøre det sådan i forbindelse med, at der sker noget, sådan en eller anden milepæl. Så jeg tænker lidt, om det skal være i forbindelse med, at man rammer et vist antal følgere på TikTok, eller hvad jeg lige skal gøre. Jeg har jo også begyndt at poste en lille smule på YouTube, og I er simpelthen så søde. Jeg har allerede haft 3, der kom og sagde hej til mig på mit arbejde, som havde set mine YouTube-videoer, så det er simpelthen så dejligt, at I gider at følge med. Jeg har simpelthen haft så ondt i min fod så længe, og så har jeg næsten lige fundet ud af, at den er brækket. Så det giver super god mening, at jeg har haft ondt i den. Ja, og jeg vil jo selvfølgelig gerne have hæle på til Miss Universe Danmark-finalen, så jeg håber virkelig, at den kan nå at hæle nok til, at jeg kan have hæle på, ellers så ved jeg virkelig ikke, hvad jeg gør. Jeg har bestilt en bog hjem, så hvis der er nogen, der har læst Magnolia Parks, så let me know, fordi det er den, jeg har bestilt hjem, og jeg glæder mig så meget til, at den kommer. Altså, det er virkelig lang tid, siden jeg har læst en bog, men jeg gad godt til det. Og så nu her til ferie. Okay, jeg tror faktisk, at det her det måske bliver sidste step. Altså, jeg vil ønske, at jeg var typen, der kunne sidde direkte i sollys og bare lave min makeup, fordi wow, prøv lige at se, hvor flot den ser ud. Okay, jeg tror, at vi kører dobbelt setting spray. Fordi min makeup, den skal holde hele dagen, fordi jeg har så mange planer, så jeg starter faktisk lige med at afprøve den her Makeup by Mario. Og min elskede Charlotte Tilbury. This is the final look.